forhåndsudtaget 6 mennesker, og så mangler der 2, og der ringede de så og sagde, at jeg er en af dem, de holder øje med. Ja, jeg ser bare et menneske, som bare så gerne vil. Det er en postcop, når man kan vise sig frem, og hvis man som helt ung rytter kan køre med og køre i top 10 i en postcop, så viser man sig også frem på den største scene i Danmark. Men selvfølgelig mangler noget erfaring, og det er da også noget af det, jeg vil kigge på. Altså, holder han til at køre i et felt sammen med Cavendish og Wiggins? Det bliver afgørende. Altså, med et godt resultat i dag kan man få pladsen. Alle til stede? Ja. Yes. Markus og Fredrik, de har jo en chance for å komme på holdet på Stanmark, så jeg synes de må jo kjøre sin chance. Jeg vet ikke om vi selv har noen forestilling om hvordan det skulle foregå. Altså. Jeg tror, at løbet i dag udvikler sig på den måde, at det kommer til at være relativt samlet, og så på et tidspunkt så knækker det lidt ligesom der i, hvad var det vi kørte sidst, hvor var det en middelfart? Ja. Altså knækker det, så kommer der sådan et relativt stort udbrud af sted. Og så, jamen, ja. Jeg tror ikke, den knækker. Altså, der er jo ikke overhovedet noget vind, så det bliver jo ryg på ryg på ryg. Det er jo det. Men jeg ved ikke, og må jeg også sige, at jeg gider, men om det ville være åndssvagt, at vi fik en mand hver, der kunne ligge og tage vind. Så der er jo ikke så meget vind i dag, så det er ikke, altså, fordi der er så meget dæk af på den måde. Men jeg vil sige, for mig personligt er jeg sådan set, jeg tror godt, jeg kan klare mig på egen hånd. Men igen, altså, det er jo en idé at vi holder oss samlet som hold, det er klart, ja. Så kan vi jo ikke hjælpe hverandre, det er opplagt. Så det må vi huske på. Kom nu. Men jeg ved, at han kan køre sig selv ud, til han har blodsmag i munden, og det sortner for hans øjne. Nogle gange så kan det være så spændende, så jeg bare må gå. Ja,